Morten Brun. Spanien og England spiller en utrolig spændende kamp i U21 EM-turneringen i aften. Hvad er dine forventninger til den kamp? Ja, mine forventninger er bestemt store. Altså, det kunne jo være en forpremiere på finalen, men hvis ikke de to hold mødes i finalen, så må man sige, at så er det i mine øjne slutrundens mest interessante kamp. Hvorfor? Fordi det er, og det må vi jo også indrømme, altså hvor mange her i Danmark kan nævne nogle spillere fra den hviderussiske trup, og den schweiziske trup, og den islandske trup, det må vi jo nok indrømme, det kan vi jo ikke nogen af os, men fra den spanske og den engelske trup, der er jo spillere, som har stjernestatus i Premier League og i La Liga, og som sådan er kendte fodboldnavne, og det er det jo specielt for sådan en som mig, som lever af at kommentere fodbold i Spanien og England. Så der er spillere af en meget, meget høj klasse. Og det er der jo også på det hviderussiske og det ukrainske og det tjekkiske hold, det er slet ikke i tvivl om. Men det er bare spillere, som det er jo genkendelsen, der gør, at spillere bliver sådan stjernespillere i vores optik. Og der er jo spillere fra Barcelona, der er spillere fra Manchester United, der er spillere fra Arsenal og så videre.